Hvad? Jeg tænker lige ham her slommer. Han har ikke noget. Du skal ikke bare hovede ham. LOL! NEJ! NEJ! Hvad så Jonas, bedst game at trække? Ej, nu spiller jeg. Øjeblik, ikke også? I øjeblik, vi har lige nogle tekniske problemer herinde på redaktionen. Okay, hvad vil du sige? Hallo? Hej. Hej. Lykke med det. Jeg har sendt og lavet en dag XD. Fuck dig, man. Ej. Nej. Wow. Ja. Så kan du ind i bomben. Nej, men hvorfor kan du ind i den? Ej, kæft, man! Jeg fik dem begge med en granat! Er det rigtigt? Ja! Hvor er det sæt under 9? Var det dig, der fucking skød mig? Det tæller fucking ikke! Det tæller ikke, når det er dig, der skyder mig! Liquid! Du er så slukker du bare webcam. Nej, jeg kan mærke, at det her game, det taber jeg. Det taber ikke bare lidt. Jamen, det taber rigtig meget. Men det går ondt. Det bliver forfærdeligt, faktisk. Det bliver en værd lort. Og ja. Så. Jeg håber selvfølgelig på det bedste, men. Men du venter det værste, ikke? Jo. Ej, du er sådan en passer. Nej! Jeg prøver at hoppe af. Der er ikke noget flash der, dreng. Jeg skal nok lade være. Okay, nu skal jeg lige koncentrere mig om, hvad jeg laver her. Wow! Åh, kæft, man er fløjet op i taget. Hvorfor? Vi har lige haft dag. Ej, ej. Jeg er okay, jeg prøver lige hurtigt. Hey, clear! Copy, team! Copy! No stop, sykker blød! Altså, jeg det må sjovt. Jeg ved... Nej! Så bliver jeg skudt i røgen igen, ligesom i den anden video. Jeg går ud og pisser. Åh, Louis! One kills with the smoke! Whoa! Can he get another one? No, he cannot! He's fucking suck balls! Wow, Louis! With the amazing play, man! With the fucking amazing play! Wow, Louis! Louis! And the crowd goes wild! Louis! What the? Det er ikke en farve, det er en... Det er en nuance, Frederik. Det er ikke nogen farve. Så de spørgsmål tæller, ikke? Fordi det er en nuance. Og det gider jeg ikke. Så derfor siger vi nuancer slash farve. Hvad farve? Slags nuance. Han står i fucking spawn!